Her er en berøringsfri laser, den hedder AYKC12 fra Rosclare, og den kan køre Vigan 26-bit. Den har en spænding her, der kører ind fra 5 til 16 volt. Udover det, så kan den køre både clock, data og Vigan-format. Standard, når den grå ledning her ikke er monteret til noget, så kører den Vigan-format. Og der kan man også se her monteret til min DBM 6000 adgangskontrol. Jeg har den brune ledning, som er rød lysdiodekontrol. Jeg har den orange ledning, som er grøn lysdiodekontrol. Jeg har rød og sort heroppe, det er forsyningen ud til laseren. Og så har jeg den grønne, som er D0, den hvide, som er D1. Hvis jeg så går hen og giver min grå ledning en minus, jamen så vil det være sådan, at den grønne ledning det er clock, eller det er data, og den hvide ledning det er clock. Så der kan man altså lige huske det. Og hvis jeg skal montere den således på en DBM 6000, så skal jeg faktisk lige bytte rundt, sådan så den grønne kommer herned, i stedet for det står også printet på det her laserinterface. Så altså hvis I skal køre Vigan-format, så er det en god idé, at man lige klipper ledningen her, så man ikke går ind og risikerer at skifte format midt i det hele. Den gule ledning, det er buzzeren, som man kan høre her, så hvis man skal indikere en måske en forvarsel eller et eller andet, så kan man med fordel gå ind og give den her en minus. Og vi har en ekstra sort ledning, som ja, det ligner faktisk bare en minus. Det er det ikke, det er skærmen på ledningen, det skal man lige være opmærksom på. Den lille ledning her, det er den optiske sabotageudgang. Det kan jeg bedst vise her lige ved at lave en kortslutning her mellem buzzeren og den lille ledning. Og så når jeg sætter min finger på den optiske sensor, kan man høre, at den registrerer sabotagen. Den blå ledning her, det er en hold-funktion. Og det betyder, at hvis jeg giver den her en minus, så selvom jeg præsenterer brikken, så vil der ikke ske noget. Det vil sige, at den vil faktisk gemme det nummer, den fik i sig. Og når jeg slipper min blå ledning her, så vil den blive afleveret til min adgangskontrol. Så det er altså det, man kalder en hold-funktion. Så klip de ledninger, I ikke bruger, og så ellers have fornøjelse med produktet. Den her ledning, der følger med, den er ca. 30 cm lang.